Min kunst er min små digter. Hvor er du? Jeg kiggede i målpullen. Jeg kunne ikke finde dig. Jeg kiggede i atomer. Jeg kunne ikke finde dig. Jeg zoomede videre. Jeg kiggede på protoner, neutroner og elektroner. Jeg kunne ikke få fat i dig. Jeg zoomede videre i partikler, quarker, bosoner. Jeg har også kigget på kvantumfelter. Jeg kunne ikke få fat i dig. Hvor er du så? Jeg har overladt til mig selv. Hvor gemmer du dig? Hvor gemmer du dig selv? Eller hvor gemmer du dig så? Kavashi Poems, Copenhagen.